Halløjsa alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har lige noget, jeg skal drøfte lidt med jer. Der er sket det her i går. Jeg sidder på Firecraft lige nu. Og der skete det her i går, at jeg sad og snakkede stille og roligt med mine venner. Og lige pludselig var jeg ban på Discord. Og jeg forstår ikke hvorfor. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort. Eller noget som helst. Jeg har prøvet nu at lige skrive til en... til en mod i MSG, som I kan se, om han har tid til at hjælpe. Han svarer mig ikke. Og jeg får sikkert mute lige om 2 sekunder. Og han svarer mig heller ikke in-game. Han... ja. Jeg forstår det ikke. Jeg er blevet banned uden grund for Discord. Grunden ved jeg ikke hvorfor. Det har de ikke skrevet. Og det er search safe folkens, men det er fandme dårligt startarbejde af jer, til jer der arbejder på her på Firecraft. Så ja, jeg ved ikke hvad jeg gør. Jeg har ikke kontakt til mine venner, jeg har ikke kontakt til noget som helst. På grund af at jeg blev banned for Discord. Så ja, jeg ved ikke rigtig hvad jeg gør. Nu har jeg prøvet at skrive til en... til en staff der sidder inde på serveren, som I kan se. Der sidder, eller der gjorde for 2 sekunder siden. Så er der en mod herinde. Han gider sådan set det sted ikke at svare mig. Så det er jo... fandme godt staffarbejde, undskyld mig. Jeg har simpelthen fået band uden grund for noget, jeg nok ikke har gjort. Og jeg vil faktisk gerne have en begrundelse for, hvis der er nogen inden for Firecraft, der kan give mig en begrundelse på, hvorfor jeg har fået band for Discord. Fordi der var ikke nogen, der sagde, at jeg skulle stoppe med noget eller noget som helst. Jeg fik bare band. Så ja... nu kan jeg lige prøve at skrive til ham igen her. Og skal vi se om han svarer mig. For det tror jeg ikke han gør. Fordi at han er... om han ikke gider svare mig af en eller anden mærkelig grund. Af en eller anden mærkelig grund gider han ikke at svare mig. Så... ja. Det er fedt. Så hvis nogen af jer derude, I har en server, I tænker, ej, gider han ikke godt lave noget YouTube for den, eller... eller vil have, at jeg skal komme ind og lave noget YouTube for jeres egen server. Så smid gerne lige jeres server i chatten, hvis I kan det. Fordi jeg skal blive nødt til at finde en anden server, hvor jeg kan sidde og lave YouTube på. Jeg ved godt, jeg ikke har lavet så meget YouTube her for tiden. Men... ja, jeg ved ikke hvad jeg gør. Så jeg håber, vi ses i næste video. Og jeg håber, I... ja, er I... hvis I skal godt om den her video, altså. Så... det var alt, hvad jeg havde at sige for dagens video. Så jeg håber, vi ses. Husk, like den, hvis I er nye. Abonner, whatever. Sluk klokken til. Håber, vi ses. Hej, hej.